Sidste fangstdag. Qattisut, Peters land. Der stod sgu lige tre heroppe. Så viste det sig, at der var fire. Der løb en ned til Frank og Peter. Jeg tror, både Frank og Peter fik også. Og Nick og jeg fik en. En time og halvanden time efter, vi er gået ned fra båden. Vi så, der rendte en op over herhen før. Og så skød Ib og Frank, tror jeg det var. Eller Ib og Peter, det ved jeg ikke. Heromme bagved. Så efter en meget vore omgang, så har vi sgu fået. Godt, der er ikke 100 km hjem. Så var han flintet.